Velkommen til TV Avisen. Der er kommet mange ulve til Danmark. De er flygtet fra Anholt. Ulvene har boet her i 5.000 år, og de er flygtet til Danmark og Sverige. Ulvebestanden er vokset med mange tusinde. Er dette en risiko for Danmark? Vi har en reporter på Anholt, der hvor alle ulvene bor. Vi vil nu høre, hvad han har at sige. Tove! Hej James, jeg står herude blandt alle ulvene, og lige nu er det faktisk meget roligt. Der er ikke så meget, der er ikke... Nej, okay, de der ulve er sådan rimelig fucking sindssygt, hvor jeg ved ikke helt, jeg kan ikke finde... Tilbage til studiet! Tove, er du livsfare? Der er desværre sket et mindre teknisk uheld. Videre til reportagen om en pige, der er forsvundet. Pigen er kendt som Rødhætte. Hun går i en rød hat og en rød trøje. Man kan kontakte politiet, hvis man har flere informationer om pigen. Og nu til vejret. Breaking news! Rødhætte er fundet. Jeg står her på Anholt, hvor vi har fundet Rødhætte, som efter en lang og sej kamp har overlevet et angreb fra en af ulvene. Vi har været så heldige at finde gerningsmanden, altså ham, der har forårsaget ulykken med Rødhætte. Og han står her. Jeg ved sgu ikke lige, hvor hovedet er. Men i hvert fald, så vil jeg lige stille ham nogle spørgsmål i forhold til, hvorfor han gjorde det med Rødhætte. Så Ulv, hvorfor var det, at du valgte at overfalde Rødhætte? Ja. Okay. Spændende. Nå, så det var fordi, at der ikke var mere mad på Anholt, at de simpelthen valgte at tage videre til Danmark. Det er faktisk, det giver god mening, ja. Ja, nå. Så valgte han at lukke sin store mund. Tilbage til studiet. Det var det for i aften. Farvel.